Mit navn er Henrik Knudsen. Jeg er facility- og vedligeholdelseschef ved Envarces Odense. Og vi står pt. Nu op på taget af de små 100.000 kvadratmeter, som vi har på matriklen her i Odense. Vi er en produktionsvirksomhed, som laver fødevareemballage i blik. Så fabrikkerne, vi står på her, strækker sig helt tilbage til først i 50'erne. Vi kunne jo se, at vores derværende udstyr var ved at være udtjent, og vi skulle videre i forhold til grøn omstilling også. Og der må vi bare erkende, at gasfyring med 140 grader varmt vand i vores rørsystemer, det er ikke tidsvarende. Og derfor tog vi beslutningen om at konvertere helt over til fjernvarme, samtidig med, at vi slog det sammen med et genvindingsprojekt, hvor vi fik 2 af vores linjer konverteret over til fjernvarme fra røggassen af. Vi kunne så konstatere, at alle vores blandesløjfer var af meget gammel dato, og vi har brug for noget nyt højteknologisk, og i den forbindelse fandt vi frem til Mexit. Mexit er jo en enhed, som kan styre en blandesløjfe på en helt anden måde, end hvor vi før var vant til at skulle gøre det mere eller mindre manuelt hele vejen rundt. Nu har vi en intelligent styring, som gør, at vi kunne bygge det sammen med vores nye SAO-anlæg, og så kan vi derigennem styre alle de blandesløjfer ud i produktionsenhederne. Jamen, vi har valgt Mexit dels på grund af dens nemme og hurtige installation i vores store fabriksområde, men også lige så meget for dens brugervenlighed og dens enormt mange sætpunkter, vi kan trække direkte ind i vores BMS-system. Alle de her datapunkter fra Mexit, der er selvfølgelig rigtig mange rigtig gode datapunkter, vi kan bruge til ret meget, men i og med, at vi er kommet på et direkte fjernvarmesystem, som vi er i dag, der er vi meget, meget fokuseret på ikke mindst vores flow, men i særdeleshed vores returtemperatur, fordi vi bliver jo afregnet efter den. Det betyder så også, at når vi har enkelte kredse herude, hvor der ikke er ret god afkøling på vandet, så kan vi altså sætte nogle indbyggede limiters i de her datapunkter, der gør, at Mexit selv holder en afkøling på for eksempel 30 eller 35 grader. Det er vi meget, meget, meget tilfredse med, og det gør jo, at vi kan styre anlægget helt ned til mindste detalje. Det er klart, at med alle Mexits datapunkter, som vi trækker ind i vores system, teknikernes adgang til Go Remote-appen og muligheden for at trimme både lokalt og så også på distancen, det gør, at vi har en meget større kontrol med det samlede system. Det vil sige, at vi sparer altså en masse energi, vi har ikke så stort et tomgangstab, og vi er rigtig hurtige til at kunne regulere på ændringer i udetemperatur med videre. Vores genvindingsanlæg genvinder ca. 23 gigawatt-timer på årsbasis, og det svarer ca. til 1300 husstandsfyringer på årsbasis. I og med, at vi kan skære vores gaskedler væk, så svarer det faktisk til, at vi belaster miljøet med 3.000 tons CO2 mindre om året. Her i baggrunden der kan vi se den store røde murede skorsten. Det er jo en æra, der er slut med den, for den er ikke længere i brug nu. Det er slut med de gasfyrede kedler, og det er slut med at udlede emissioner til atmosfæren herfra. Vi er overgået til fjernvarme nu, og vi er af den grund blevet en meget, meget grønnere virksomhed. Vi har skiftet en masse af vores komponenter. Vi har selvfølgelig implementeret Mexit. Vi er kommet rigtig langt i forhold til vores bæredygtighedspolitik, men vi kan komme endnu længere, og specielt Mexit kommer til at hjælpe os med det i fremtiden.